Det kan være lidt ensomt at være single med barn, fordi når den lille er puttet om aftenen, så sidder man ofte oppe alene. Og sådan cirka var situationen for Martin Pedersen og Linda Pedersen, indtil de opdagede hjemmesiden singleplus.dk. Det er en hjemmeside, som henvender sig til enlige med børn. Godmorgen og velkommen Martin. Godmorgen og velkommen Linda. Godmorgen. Martin, du flyttede fra din søns mor tilbage i 2003. Der var du 26. Hvordan var det at være single med barn på det tidspunkt? Man kan sige, at man står i en situation, hvor man meget er følelsesmæssig med følelserne udenpå. Og tror, man er helt alene i verden med de følelser. Og der var det jo så, at jeg fandt siden, hvor fandt lige pludselig ud af, at der sad jo mange tusind andre med nøjagtige samme følelser. Og hvordan var det at chatte med dem og lære dem at kende på singleplus.dk? Det betød for mig, at jeg lige pludselig fandt ud af, at det var okay for mig at have det sådan. Det var okay for mig, at der var nogle ting, som jeg havde svært ved, eller nogle opgaver, som jeg kunne løse på en anden måde. Ja. Linda, situationen den var lidt anderledes for dig, fordi du og din daværende kæreste gik faktisk fra hinanden, mens du var gravid. Så Mathias, din søn, har aldrig haft en far. Det har han ikke. Hvad var det for en hverdag, du havde som enlig mor med Mathias? Jamen, jeg havde en hverdag, som var meget firkantet, meget skemalagt. En hverdag, der gjorde, at jeg stod op på samme tid hver dag. Jeg tog afsted samme tid, jeg kom hjem samme tid, og jeg kunne stort set ikke rigtig så meget hverdagene. Så hvad savnede du? Jamen, jeg savnede voksenkontakt, når han var puttet. Jeg savnede lidt mere frihed til at gøre nogle ting, og ikke mindst savnede nogle af dele oplevelserne, især omkring Mathias. Når han gjorde et eller andet, eller de fremskridt børn nu gør, når de bliver større. Du var faktisk siden singleplus.dk har eksisteret i 3 år, du var sådan en af de første, der var på. Hvornår var det så, at jeres profiler sådan krydsede hinanden? Jamen, det gjorde de... Du kan datoen. Det kan damer altid. Ja, det er jo det. Jamen, det gjorde de der vel cirka 3/4 år efter siden var startet op, cirka. Lidt over et halvt år har jeg været på siden. Ja, vi havde selvfølgelig set hinandens profiler inden, men der var så, vi meldte os til, eller jeg arrangerede en fisketur gennem Single Plus også. Og der var Linda så en af deltagerne, der var 90% kvinder. Det var en vældig sjov tur. På fisketur? Hvorfor var det sådan? Ja, det må vel være, fordi at der var mange enlige mødre, der gerne ville give deres børn, primært drenge, en drengeoplevelse. Så jeg rendte rundt og hjalp. Inden vi lige vender tilbage til, hvad du så hjalp med, så Linda, hvor mange tanker har du gjort dig om det der med, at du er en enlig mor med en søn, som skal have, som Martin siger, nogle drengeoplevelser? Jamen, det gør mig nogle tanker omkring, fordi at han blev hævet meget med ud i hestemiljøet. Jeg er hestepige, så han er opvokset i en stald nærmest, og det er måske ikke så skide maskulint, når det kommer dertil. Så jeg tænkte, nu skulle han ud og røre ved nogle fisk og gøre noget, som drenge gør, som jeg ikke normalt selv ville gøre. Og hvad skete der så på den fisketur? Jamen, så stod Martin jo op og tog imod os, da vi kom, fordi han jo var arrangør. Og så tænkte jeg, at han var jo meget sød. Så ham skulle jeg også se, om jeg kunne gafle. Ja, det tænkte du simpelthen, da du så ham? Jeg tænkte, det var da forsøgvej i hvert fald. Det klarede din søn så. Det klarede min søn så meget godt for mig. Jamen, det var sådan, at Lindas søn, Mathias, han blev ved med at løbe efter mig hele dagen. Så jeg tror faktisk, det var ham, der gaflede mig lidt mere end moren, fordi han var jo en sød knægt. Og han havde mange ting, han skulle have hjælp til. Ja, og det havde Linda så sandelig også lige pludselig. Men opfandt du ting og sagde, at du... Man kan jo blive lidt hjælpeløs sådan for samme skyld. Og så er det jo faktisk gået hen og blevet sådan, at I giftede jer sidste år. Og tillykke med det. Jo, tak. Og det er ikke, altså det har I så fået papir på, men jeg ved, der er en ting mere, som I gerne vil have papir på også. Ja, det startede faktisk med, at Mathias han adopterede mig som far for lang tid siden, lige efter vi flyttede fra hinanden. Men nu er det så blevet min tur til at gengælde. Hvad vil det sige, han adopterede dig? Ja, I flyttede ikke fra hinanden, I flyttede sammen. Han spurgte Linda en dag, om han måtte kalde mig far. Fordi det kunne han rigtig godt tænke sig også, fordi han hørte Mikkel, min søn, kalde mig far. Og han har aldrig haft en far selv? Nej. Og Linda sagde, at det måtte han jo tale med mig om. Og selvfølgelig måtte han det, nu når vi flyttede sammen. Og i dag så er det min tur til at gengælde, og så adoptere ham. Også på papiret. Det er jo fantastisk. Ja. Linda, det der med at få en kæreste, det har du så fået, eller en ægte mand har du faktisk fået, og du har fået en bonussøn også. Men dit oprindelige udgangspunkt, det var faktisk at få et netværk. Ja. Mere end at få en mand. Ja. Hvorfor det? Fordi jeg boede alene, som sagt, det der med Mathias, og ingen af mine veninder havde børn i den aldersgruppe. Enten havde de ingen børn, eller også havde de større børn. Så det der med at tage på udflugter i zoologisk have var måske ikke så aktuelt for deres børn, som var større. Og så flyttede jeg på det tidspunkt ned til Næstved, og boede i en by, hvor jeg ikke kendte nogen. Så til at starte med søgte jeg egentlig sådan noget lokalt netværk, men lavede sådan nogle, det lavede vi inde på Single Plus.
Så laver vi sådan nogle små netværk i de byer, vi bor i, og så mødes vi, ikke? Så det var simpelthen for at få fyldt ud på de hylder, kan man sige, i første omgang. Ja. Hvordan har jeres sønner taget det? Altså, der er 4 måneder mellem Mikkel og Mathias. Hvordan har de reageret på, at der lige pludselig kom en ny forælder ind i billedet? Og at ikke mindst en ny bror? Ja, det med forældre, der har det gået meget, meget nemt lige fra starten af. Det var lidt værre med de 2 alfahander, vi har derhjemme til at starte med. I starten var de sådan ikke så gode venner, men vi tog så på en nytårstur sammen med Single Plus også, hvor vi overnattede i 3 dage. Og så var det jo lige pludselig stort for dem med mange børn, så det galt for dem om at holde sammen. Og siden den dag, der er det kørt som smurt, og i dag kan de slet ikke undvære hinanden. Så der opdagede de lige pludselig, at det kan faktisk være meget godt at have en allieret i form af en papbror af en art. Ja. Jeg skal høre jer her afslutningsvis, fordi I er jo stadigvæk på singleplus.dk. Det er det. Hvorfor det? Det er der, vi har vores netværk. Vores største del af netværk. Vi har selvfølgelig vores venner, som vi ses med som førhen også, men når vi tager ud på de der børneture og sådan noget, så er det derinde. Vi har vores netværk, og det er også stadig derinde, vi søger kontakterne med debatterne, og hvis vi har et eller andet. Ja, fordi det er jo en stor del af det også, at man kan diskutere børneopdragelse eller følelser i forhold til en skilsmisse, eller alt, hvad der måtte vedrøre sådan et liv, når man har børn, ikke? Ja. Jeg ved, I har arrangeret forskellige ting. Udover din famøse fisketur, så er det også på det netværk, I sådan arrangerer ting. Hvad har I stået for? Jamen, vi har stået for 2 midsommerfester, som vi kalder dem, med 100 deltagere uden børn, det vil sige 100 voksne. Og så har vi lige arrangeret nytår i år med, hvad var vi, 65? 62. Børn og voksne, ja. I en hytte 2 dage. Det lyder rigtig godt. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I kom. Fortsat held og lykke med det hele, og hermed er siden og ideen jo i hvert fald givet videre til andre, der måtte sidde alene op om aftenen, når barnet er puttet. Ja, vi glæder os til at møde dem. Tak skal I have. Ha' det rigtig godt. Tak.